du godt tænker dig at være meget bedre til at forhandle? Så har du chancen nu. Jeg hedder Kåre Thomsen. Jeg underviser i forhandlingsteknik og har gjort det de sidste 20 år. Det her videokursus vil give dig en masse ny metode, som vil gøre, at du bliver meget stærkere, når du skal gennemføre en forhandling. Vi arbejder med sådan noget som for eksempel struktureret forberedelse, altså at blive rigtig strategisk og føre strategien ud i livet. At kunne tale om og håndtere interesser på en fornuftig måde i forhandlingen og til syvende og sidst komme til en købslægning, der fører til det resultat, du har brug for. Der er også en masse forhandlingspsykologi med det, en masse metoder, du kan bruge, også til de situationer, der ikke er så nemme. Til syvende og sidst handler det jo om, hvad du går med fra forhandlingen, hvad du har på bunden og der kan jeg næsten garantere dig for, at når du bliver mere struktureret og mere effektiv i din metode, ja, så får du også meget bedre resultater. Så med det her kursus, kan du træne dig selv op i forhandlingsteknik på egen hånd og i dit eget tempo?